Har du hørt om restaurant Noma? Noma har for 3. år i træk fået prisen som verdens bedste restaurant. Men ved du, hvad de spiser på restaurant Noma? De spiser skvalderkål. Og i dag skal du se, hvordan man laver en rigtig dejlig salat med skvalderkål. Den bliver betragtet som en ukrudt, og der findes masser af den rundt omkring i haverne. Nu skal du se her, hvordan du gør, når du skal have skvalderkål til en god skvalderkålsalat. Du tager simpelthen bare bladene, og det er de små blade, der smager bedst. Så du nipper de små blade af og kommer ned i din skål. Og når du så synes, at du har tilstrækkeligt mange af de små lækre blade, så er du klar til at gå ind og lave din skvalderkålsalat færdig. Nu står du så og har din dejlige skvalderkål og skal lave en færdig salat ud af det. Jeg har skåret nogle røde peberfrugt, som skal ned i salaten. Så nu drysser jeg peberfrugterne ned til skvalderkålene. For at gøre salaten helt færdig, skal der lige lidt smag på. Og jeg har en dejlig olivenolie, og den er økologisk. Der hælder vi lidt olivenolie i. Og så har jeg en dejlig balsamicoeddike fra Modena. Og der hælder vi lidt ned her. Og til sidst så blander vi det sammen. Og så har vi den færdige salat lige til at spise. I dag skal de få lov at smage min lækre skvalderkål. Så Silke, kunne du tænke dig at få lidt skvalderkål til din fiskefrikadelle? Ja, tak. Vil du også have lidt, Camilla? Ja, tak. Har du smagt skvalderkål før, Camilla? Aldrig. Nej. Aldrig. Så skal vi lige Jeg høre er også dig. meget nysgerrig efter at prøve. Det er klart. Så må du prøve at smage, Silke, hvordan skvalderkål sammen med fiskefrikadelle smager. Det er lidt svært at få et skvalderkål op, men jeg tror, jeg så det her. Og så det her. Husk peberfrugten. Det har jeg gjort. Godt. Det var godt. Ja. Det var dagens indslag med Silke og Camilla, hvor de spiser skvalderkål.